så tror jeg, at man skal løbe bagefter, lige så du kommer tæt på mig. Nej. Ja. Jeg siger bare, du gemmer dig et sted, og jeg tæller. Nej, det handler om, ligesom man gemmer et sted, så kommer der en op, og så skal man løbe rundt om den her bil. Ja, og hvis der er en, der fanger hinanden, skal man fange hinanden. Okay. Jeg er klar. Jeg finder et sted at gemme nu. Okay. Er du klar? Men man må ikke stoppe den, men den skal være helt tom. Ja. Så man må ikke stoppe den her. Jeg tæller her. Jeg gemte. Ja. Okay, er du klar? Tæl. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jeg kommer. Okay, der er nogen her. Man skal rundt den her bil. Skal vi ikke pause nu? Jo, lad os